Når man maler abstrakt, så er det sådan former og farve, flader, og det har ikke noget med øjne at gøre. Men i samme øjeblik, man for eksempel tegner ud af fantasien et eller andet, der kunne minde om en fugl eller et menneske, og det man tegner et øje på det, så er det som om, man ligesom besjæler den ting ved, at den har fået et øje at se med. Men sagen er den, at de fleste malere har et eller andet tegn eller en måde at tegne på, som de holder meget af. Og for mit vedkommende har det altid været dette med, at når jeg tegnede en fugl, så var det vigtigste for mig, det var sådan set vingerne. Det er de fløj. Og det førte let til, at hvis jeg tegnede en sol, så ville jeg sætte sådan solstråler på, og det blev faktisk til en stjerne. Og det har aldrig, kedet mig at tegne en stjerne. Og når man tegner et øje, så vil man også få disse stråler, så det bliver til stjerneøjne. Så denne forkærlighed for at tegne en stjerne, den går faktisk igennem i alt, hvad jeg tegner. De billeder, jeg netop nu har malet til spejlsalen på Christiansborg, har jeg også kaldt mellem himmel og jord. Og mellem himmel og jord, det er jo sådan set derfor stjernerne bor. Det ligger altså en kobberplade, der lige er blevet hedet, og som nu er ved at blive kold. Og den går jeg ind og skraber i. Og når jeg så har skrabet i den, så er der et eller andet, som jeg kan signere senere. Det bliver til en tryksag. Ja, ja, men er en særlig art. Technique. Quoi? Le vernis, il est pas, il ne craque pas, hein, celui-là. C'est une nouvelle, et c'est beau aussi d'ailleurs. Il a réussi à te trouver des. On pourrait essayer de montrer là, une nouvelle, dans le vernis à craquer là comme ça. La différence de vernis. Là. Ça, c'est tout à fait un autre. Thank you.
Tak, jeg er færdig. You see, he. Ja, problemet, hvis der overhovedet er noget problem, problemet vil altid være om en selv, hvem man er og hvordan man lever i en tid som denne. Med alt det, der ligger bag i, og med det, som eventuelt ligger foran i. Altid vil man kunne stille det spørgsmål, som maleren Paul Gauguin spurgte sig selv. Hvem er man? Hvem er jeg? Hvorfor er jeg til? Og hvem giver svaret på det? Der findes intet svar. Man har kun at gå. Tak.